Hallo og velkommen til. I dag der spiller vi selv med Creative igen. Og det er lang tid siden, fordi nu har Season 9 været ude, og der er meget nyt at se på, så jeg vil gerne spille et normalt spil. Men jeg savner også lidt Creative. Så jeg har fundet et map, eller ikke noget jeg fandt, der var noget der inde på, inde på Creative, inde som en af de der Featured Islands, som er sådan en parkour-adventure map, vil jeg kalde det. Det er ikke så svært, altså sådan, der er skrevet stort som medium, så det er ikke sådan vanvittigt svært noget. Men selve mappet, det var virkelig, virkelig pænt lavet. Altså, det var et fedt map. Det er sådan, hvor man kan kigge på alle mulige detaljer. Det er virkelig, virkelig flot lavet. Det er også derfor, jeg har lyst til at prøve at spille det. Jeg så det på... Jeg så en eller anden ikke spille det, fordi jeg fandt ud ret hurtigt, så ret godt ud. Så det tænker jeg, det vil jeg nok skal gerne prøve selv. Men jeg så sådan en overview af mappet, og det så virkelig pænt ud. Og det var det jeg fik. Det er det der, den anden lige der. Wonderworlds War, hvor det står. Jeg kan ikke huske, om den hedder War. Et eller andet den stil. Men det var et virkelig, virkelig fedt map. Igen, ikke særlig svært, men altså, ja, imponerende bygget. Det må fandme have taget lang tid. Det er helt vildt. Så det prøver vi i dag. Undskyld, jeg skulle lige korte der. Jeg var lige ved at dø. Undskyld, jeg fik noget galt i halsen. Men det er simpelthen det, vi laver i dag. Og inden vi gør det, kode køen ind i itemshoppen, så I sørger med dig lige. Det er langt siden, der har været creative her på kanalen, så jeg tænker, nu prøver vi det her map. Det var i Featured Items, Featured Creations ind på Creative. Og der står 1-6 players, og det er sådan mellemsværdighedsgrad. Og så er det en af de mest detaljerede adventure maps, parkour maps, ting der er lavet. Og så... Hvad står der? Nå, og så kan man, om man kan flygte fra de der rumvæsener, som har invaderet planeten. Og vi trykker bare start, og så må vi se, hvad der sker, og hvordan der vil ledes. Det ser ud til, at det er et map, der er gjort meget ud af. Altså detaljemæssigt. Landskabet og sådan ting. Så det bliver lidt spændende. Jeg glæder mig i hvert fald. Og det håber jeg også I gør. Og hvis I glæder jer, så smash lige den der like button der. Det er der nogen af jer der allerede gør. Og det er jeg så glad for. Så er der simpelthen nogle helikopter her. Og jeg så også abonnerer gerne på kanalen hvis I allerede gør det. Det vil jeg også slå pris på. Yes. Hvad er der her? Vi skal vel. Den er mig ikke ud fra. Den dør. Vi kigger i dørene. Okay, jeg skal læse alt information i det her rum. Den er lavet af ham der, og man skal bruge hans... Nej, du skal ikke bruge koden kønne, nemlig. Okay, kig efter 15 skjulte mønter for at klare banen. Og man lever på en speciel planet, som hedder Wonderworld. Og den er så blevet angrebet af rumvæsener fra en anden planet. Som er efter de specielle planter, der er her. Og de har, havde mig og min civilisation, altså sådan andre mennesker, som fange. Og det, jeg skal så flygte fra basen, og kæmpe imod dem ved at klare den her forhindringsbane, tænkte jeg, ikke? Og jeg skal kigge efter en styrtet helikopter. Jeg skal ødelægge den. Okay. Hans Instagram. Og der er en tutorial, hvis jeg kan sidde stok. Yes! Open the door! Ja. Vi er simpelthen i en anden base, og vi skal finde ud. Der er en coin! Jeg kan se en coin. Kan jeg komme ind? Jeg kan også gå den der vej rundt om. Vi tager den her. Ja. Den glider mig nedad. Den her glider mig ikke nedad. Fuck. Er der noget oppe i nogen af dem her? Der er helt lukket. Hvad med herover, hvor mønten var? Der er en pil der. Skal man tilbage igen? Så man skal slet ikke være her. Det er bare for at få en mønt. Okay. Og der er et hul deroppe. Yes. Ah. I see. Very nice. Okay. Jeg glæder mig, at vi kommer udenfor. Det vidste jeg, at det skulle være meget detaljeret. Det her indeni, det kan man ikke sådan se, hvordan... Skal man op her? Det skal man. Ja. Er der et checkpoint nogen steder måske? Det kunne da være meget lækkert. Det er der ikke. Ah, og så har der nogle af de her specielle planter, som de vil have fat i. Og så ligner de har en eller anden tube for måske at teste dem. Studere dem. I don't know. Der er både en vej herhen, der kan man ikke gå ind. Never mind, der er kun en vej herop. Så, vi går op. Og så to veje rundt om. Vi tager den her vej. Der er et checkpoint, okay. Der. Is, okay. Okay, shit. Okay. Jamen, den her vej. Og der. Ja. Perfekt.
Er der noget nede i hullet? Og ikke kig. Nej, det ser ikke sådan noget. Røbning skal bruge isen. Det ser ikke sådan ud. Okay. Kunne man egentlig ikke bare, hvis man sådan stoppede... Kan man gå igennem dem her? Jeg ved, jeg dør lige om lidt, det er vi alle sammen. Kan man godt. Okay. Så kunne man egentlig bare gjort det. Ikke, det ville være nemmere, om man er sådan... Oj, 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 når der er dæk. Okay, okay. Ish. Okay. Indtil videre meget, giver det meget mening, sådan hvad jeg skal. Nu er jeg udenfor. Okay. Checkpoint, måske? Checkpoint? Åh, det er så det laboratorium, jeg er inde i. Eller laboratorium. Base, tænkling. Det er faktisk også pænt lavet. Flyvende øer. Var det ikke et spawnpad, det her? Det var et spawnpad. Yes. Okay. Coin nummer... 2 må det være. Ja, nummer 2. Joink. Ej, det ser pænt ud, det her. Og den glider man simpelthen ned af. Okay. Hvad viser jeg et eller andet her, eller... Man skal hele... Kan man hoppe helt derovre? Det kan man ikke. Wait, what? Kan man stå her? Nå, det kan man godt. Okay, man kan bare ikke stå ud på. Okay, yes. Så giver det mening. Ja. Oh, shit. Og der skal jeg nok herover. Ja. Det er faktisk... Det, nu, de her økser, man fik i season 9, dem her... De er faktisk dejlige at bruge i sådan nogle maps her. Så kan man se lidt mere. Men jeg plejer som regel bare at bruge en lille pickaxe. Men det er det, jeg ser lidt bedre. Det kan jeg faktisk meget bedre lide. Og det passer også godt til temaet, med det sådan ude i en jungle eller en art. Okay, så herop. Ja. Og en coin mere. Ja, altså indtil videre vil jeg ikke sige, at de er hidden umiddelbart. Men ja ja, hvad ved jeg. Ja. Og de der lys overalt. Er det fordi, jeg skal følge dem? Det kunne godt være, at det havde noget med det at gøre. Der er en trap hernede, så bliver sur. Det er der ikke, tror jeg ikke. Vel? Nej. Der er en checkpoint. Okay. Hvad sker der nu? Åh, shit. Okay. Yes, yes. Jeg havde godt gennemskuet, at jeg skulle hoppe over den, men det kunne jeg super meget ikke finde ud af. Så det er selvfølgelig lidt uheldigt. Hvad var jeg, skulle jeg? Er der en lille hus? En lille hytte her? Den er da sød. Skal den her vej? Okay. Hvad er der her? Er der noget herovre? Der kan man ikke gå ind. Okay. Så løb. Og så skal jeg hoppe over den her. Ja. Og jeg behøver ikke hoppe over den igen. Nej, okay. Checkpoint igen. Okay. Så er der 2 den her gang. Se, der er lys igen. Jeg tror virkelig, man skal følge det lys. Dem skal jeg nok hoppe over flere af. Dem her kan jeg jo kunne sådan... Det vil give mest mening, tænker jeg. Ja, okay. Øj, de små lækre. Okay. En coin mere? Ja. Altså, jeg håber ikke, man dør hernede, så bliver jeg sur. Det gør man ikke. Okay. Ja, øj, checkpoint. Okay. Der kan man ikke komme ind. Der er en coin herinde, kan jeg høre. Nej. I see. Men jeg kan ikke finde ud af det alligevel. I løb, sådan der. Ja, er der noget her, man skal... Jeg kan ud for, at man bare skal ned i hullet. Vi går ned i hullet. Okay, det er spørgsmålet plads. Man skal ned i hullet, okay. Og der er en coin der. Ui. Så skal jeg nok herover først. Ja, da da da, badam. Og der er en plante mere i en test tube. Og hernede. Ja. Og den her vej. Down. Skal jeg vel ned? Er der fall damage i det her? Der er et bounce pad. Der er fall damage. Okay, nu er der et bounce pad. Hvor er det hen? Det er der. Hey. Ej. Hallo. Ah. Den synes jeg faktisk, at jeg ramte lige på den der. Ikke lige på, men på kassen. Den burde være godkendt, synes jeg. Sådan. Ja, ja, nu er den der. Okay, ah! Der er lys igen. Men det er ikke lilla, der er lidt af lys der. Det er som, man skal følge det. Skal man gå her? Det håber jeg ikke, man skal. Nej, der er et møgnt. Der er en mønt her, yes. Det var bare det, der hedder på sønderjysk. What? Man skal den her vej, okay. Ja.
Kan jeg gå hernede uden at dø? Det kunne jeg godt. En gang der, og der er ikke noget her. Okay. Så skal vi nok den her vej. Det er faktisk nemt at regne ud, at man skal hen. Det er dejligt. Det er nogle maps, der er lidt svært. Der er også lys her. Ja. What? Og man skal hoppe igen der. Og undgå... Yes. Ja. Og... Der skal jeg hoppe. Okay. Jeg fik en mønne mere. Nu har jeg 7. Og man skal have 15. Det er gået forholdsvis hurtigt, så videre faktisk. Nej, jeg skal ikke hoppe. Jeg skulle ikke hoppe. Her skal jeg hoppe. Og... Bounce pad. Så skal jeg videre op. Okay. Men hvad fanden skete det der? Nå. Jamen, vi prøver det bare igen. Ikke kom an på det der. Sådan der. Ja. Øj. Ja. Ja. Så skal bare videre. Og der er spawnpad her. Okay. Og så skal jeg lige have is væk. Ja. Og den er vej. Nice. Og så er de her grotter, de er så virkelig pænt lavet. Jeg kan godt lide det. Ja, så det er fedt lavet, det er det faktisk. Yes. Så skal jeg... Så man går ud for, at man dør ned i vandet, ikke også? Så skal vi hoppe på det her. Ui. Ja. For helvede. Prøv, var det ikke her død? Jo. Og... Det er ikke noget, man kan stå på den der. Jeg tager den i over for en sikker skyld. Op derovre. Det skulle jeg. Igen, hvis man dør her. Ikke dræb mig. Tak, okay. Og igen, her er alt det der lille lys. Det er ligesom, ja, jeg tror virkelig, at det er sådan, hvis man er på bar bund, så følger man lyset, og så, hvordan kommer jeg på den her? Okay, der, okay, yes. Der er simpelthen et vandfald ind i. Ja. Bornpad. Så skal jeg den her vej måske. Nej, det skal jeg ikke. Okay. Den her vej. Ja, jeg ser der lys her også. Skal jeg så hoppe på det? Ah, der er pæl indeni. Ah, okay. I see. I have to go this way. Og der. Og. Nej. Okay, jeg døde ikke her. Perfekt. Og der er 2 checkpoints. Vil jeg hoppe den her gang? Nope. Jeg hører en coin. Er det en, der kommer forbi? Det er det. Altså indtil videre, jeg vil ikke sige, at de er gemt, de der. Skal man bare her? Er det ikke et langt hop? Det er det måske. Åh, man kan lande på den kantsten der. Okay, åh, fuck. Okay. Okay. Kan man lige også den igen? Ui, det kan man godt, okay. Is, ikke gå væk. Nej! Is på fødderne, og så den her vej den her gang. Ah, for helvede. For helvede. Okay, og så... Nej, man skal ikke hoppe, Så har vi en stille og rolig den her gang. Ja. Ingen hop. Okay, perfekt. Og et checkpoint. Og I skal væk. Og jeg skal vel den her vej, for der er lys. Ja. Okay. Bam, bam, bada, bam. Bada, bada, bam. Kan man gå op? Ja, okay, det kunne man godt. Der er noget, eller hvad? Nej. Nå, man skal derop. Er jeg død nu? Det går jeg ud fra. Ja, jeg er død. Okay, yes. Det kunne være... Det tænker jeg ikke over. For hvis det der spawn pad, det var lige dernede. Det havde været dumt. Okay, man kan bare smadre dem der. Yes. Okay, nu kan jeg da sådan vejen gå ud fra. Da. Ja, og det deroppe, okay. Ja, okay. Og, skal jeg så rundt der? Nej, jeg skal nok herop. Okay. Yes. Kan lige prøve, kan man stå her? Er der en mønt over på en fisk? Okay. Det ser mega fedt ud, det map her, det er helt vildt. Hvad er det deroppe? Det er lidt spændende. Det ser virkelig fedt ud, det her. Det er helt vildt. Okay.
Okay. Yes, okay. Jeg skal ramme på de her dæk. Au, mine ører. Hvad fanden er det? Okay. For helvede. Ah. Sådan der. Okay. Så skal jeg gøre det mange gange i træk. Okay. Ja. Og jeg har ikke nok fart på. Nope. Au, mine ører. Nå, man skal... Nå, der var en kant, der havde jeg ikke set. Er det nok nu, man? Ja, okay. Ja, og der skal jeg vel bare... Der er en trap der. Nå, man skal fortsætte. For fanden, det var jeg klar over. Det var ikke... Jeg tænkte, det var... Ja. Okay, man skal tage den ud i en. Det er god mening. Hvor fanden var isen henne? Var det is? Godt, måske engang. Åh, oh, shit. Åh, oh, what? Oh, that... Okay. Nå, der er dæk op på fisken. Okay. Ja. Perfekt. Så skal jeg hvad? Op på de her sten? Nej. Hvad var jeg skal i hovedet? Den var jeg kom fra. Jeg skal nej. Ah, der er en ice. Okay. Ah, okay. Okay, okay. I see. Ah! Skulle man have noget? Jeg håber, man skulle have noget. Man skulle hernede, okay. Og hernede måske? Åh, oh, shit. Fuld fart på! Åh, oh, fuck, hvad sker der? Ah! Hvad sker der? Ja, der havde ikke meget tid til at tænke, men jeg fik det. Tror jeg klaret... Er der mere? Please ikke sige, der er mere. Wait, what? What? Åh, oh, der. Ah, okay. Så sådan her. Der. Åh, oh, for helvede. Oh, okay. Yes. Okay. Op her. Ej, hvor vil du hen? Okay, man kommer virkelig meget rundt. En boo. Ej, prøv at se. I er små, søde hytter. Det er bare sådan, jeg synes, jeg elsker sådan noget. Jeg synes, det er mega fedt lavet. Hvad er det, han har brugt her? Er det et eller andet ned fra Sony, eller hvad? I don't know. Det ser virkelig fedt ud. Nå, hvor skal jeg hen? Der er en helikopter! Det var det, jeg skulle bruge. Skal jeg op? Jeg kan køre ind. Tror jeg. Den er deroppe, okay. Kære. Hvordan fanden kommer jeg derop? Skal jeg op på helikopteren? Nej! Jeg skal sikkert skyde det, der lyser med boom. Og så er her, okay. Hvad vej var det på den her vej? Det var herovre. Jeg skal skyde lige der. Eller hvad, er det ikke dynamit? Det er det dynamit. Er det ikke? Okay, du skal bare skyde mange gange, okay. Ja. Hvad skal jeg så her? Og så skal jeg sikkert derovre. Ah! Make sense now. Okay, og så skal jeg bestige 3. Okay. Jeg skal bare se, om der er en pæn udsigt her, men jeg er ikke særlig højt oppe endnu. Det kommer jeg nok. Sådan. Og her. Og der er bounce pad over for helvede. Skal jeg derop? Okay. Au, hallo, hvordan fungerer det? Jeg rammer jo hovedet i den der. Okay, den er også her. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Nej, jeg ved, jeg er oppe. Yes, okay. Ja. Yes, alt under kontrol. Eller noget. Ja. Hvor langt skal man op? Oj, ja. Jeg føler, at det er rigtig højt op her. Ja. Her kan man se hele mappet. Nå, det er der, man startede selvfølgelig. Der var også en masse helikopter. Ui, nu oppe i huset, skal jeg sige. Den her. Kan man så stå her og kigge? Nej, træet... her kan man se lidt. Okay, der er virkelig bygget meget. Det er da helt vildt. Hvad er checkpoint der? Kan jeg gå ud over her? Næ. Nå, der er et spawn pad. Ikke spawn pad, det er bounce pad her. Ja, jæt! Så er vi nede i en grotte. Med et vandfald.
Og der, okay, yes. Okay. Her op til lyset måske. Og man kan stå på lyset, okay. Stiller vi os lige her. Og så hopper vi herop, går ud fra. Ja. Er det et spawnpad? Det er det. Der er to spawnpads, der er tre. Der er masser af spawnpads. Okay, hvad skal vi så her? Ah, okay, what? Oh shit. Okay, så man skal holde farten, så man ikke dør trapsene. Og der er en mønt også, lad mærke til. Okay. Du er den her vej, ja. Okay. Nej, jeg fik ikke mønten. Jeg skal have mønten. Jeg håber lige, der ikke er nogen traps her. Hvis det er, så er det rip. Og sådan, nu har jeg fået mønten. Og så håber vi ikke skal bruge is mere. For hvis jeg skal det, så er det endnu mere rip. Det bliver en lang tur det her, tror jeg. Så ser der lige sådan helt til sidst en trap, som man skal bruge isen til. Hvad er det? Okay. Oh shit. Okay, så her skal jeg bare ikke ramme dem der. Nej. Hvorfor dør jeg den der? Og der var mere boost her, ja. Okay, så skal jeg klart hoppe over dem her, hvis det er nødvendigt. Det er det der, tror jeg. Op, ja, okay. Og der var trap. Ui, her er du lige galt. Den her vej. Oh shit, der er et skarpt sving. Hvis der er et trap her, så dør jeg, for jeg har ikke nok fart på. Please, ingen trap. Og der er fart på nu, okay. What the fuck? Ingen traps. What? Okay, så skal jeg her på de her, eller hvad? What the fuck? Okay, okay. Nå, der er bounce pad der, okay. Nå, kan man så ikke bare tage den fra den ene til den anden? Det kan man vel godt. Hvor er den henne? Hvor der? Ej, var den ikke herovre? Hvor fanden var den henne? Hvor herovre? Ja, okay. Så videre op, eller hvad? Ja. Og... okay, jeg ved ikke vel. Skal jeg op, eller hvad? Hvordan kommer man derop? Nå, herovre. Ja. Og her. Ui her. Nu er vi oppe. Okay, der kunne jeg ikke gå. Okay, hallo, hvad sker der? Kan jeg gå her? Her kan jeg gå, okay. Og spawn pad. Ej, nu kan vi lige kigge på stedet. Hvis jeg kunne gå her. Kunne være rigtig lækkert. Okay, så går vi herop. Fucker det her. Det gør det også. Hvorfor kan jeg ikke gå nogen steder? Eller kan jeg godt, men det er nok... åh, jeg kan se mappet jo. Okay, man kan også se lidt her. Masse flyvende øer. Og det der store træ med lys i. Det er virkelig, altså... han har lavet noget over det hele næsten. Det er jo virkelig godt lavet. Det er ikke det sværeste map. Indtil videre, jeg har ikke spillet det færdigt. Jeg ved ikke, men altså... det er ikke nogle svære ting, man skal. Men selv opleve, altså det er jo virkelig, virkelig fedt lavet det her. Det er utroligt godt bygget. Løg, hvad skal jeg noget? Okay. En rift? Er jeg færdig nu? Nej, det er jeg ikke. Jeg har kun 13 mønter. Ellers har jeg misset nogen. Nu kommer jeg op af. Kan man se mere herfra? Hvor er den rigtig? Skal den der vej? Det skal jeg nok, okay. Her kan man se, og der er en hytte, jeg skal over til, tror jeg. Oh fuck. Og så får jeg også lige det ekstra udsyn der, hvis I kan se det nedunder. Det var for jeres skyld, at jeg lige gjorde det der. Stod den her vej. Hvor er vi hernede den her gang? Oh shit, okay. Yes, og der. Okay, man kan godt mærke, at FPS'en ryger. Jeg har en cap på 200, og det plejer jeg nok have hele tiden. Og det her, der kan godt indgå lidt ned, men der er fandme også mange ting, der skal loades ind og sådan noget. Det er helt vildt. Der er en helikopter mere, det er nok det, jeg skal over til. Nej, jeg skulle smadre en, jeg skulle bare det stå. Det har jeg allerede gjort. Men jeg kan godt være, jeg skal alligevel. For escape. Men jeg tror også noget, at man skulle fight de der, sådan... det synes jeg ikke, der har været noget med. Ui, øhop. Ja. Men det er nemmere at finde rundt. Trods at det er sådan en kæmpe map. Er det sådan, der er ligesom kun én vej, man kan. Oh shit. Ja, okay. Og lige et ekstra blik igen. Se, kan man se nogle fine helikopter ude i højre side og sådan lidt. Ja. Kan jeg have det fra alle perspektiver, så er det fint, at jeg lige dør en gang imellem.
Det er meningen. Prøv lige at stønse. Oh fuck. Og så. Sådan der. Ja, ja, ja. Meget mere fart på. Ja. Okay, mange øer skal man hoppe på. Whee! Oh. Nå, jeg er ved huset nu. Okay. Og her er checkpoint. Kan man gøre noget med helikopteren? Der er ikke noget, jeg skal skyde. Jeg har ikke noget at skyde med den her gang, kan man sige. Så. What? Wait, hvorfor man kan stå på den? Hallo? Kan man? Jeg er oppe på huset. Er det? Det kan man nok godt. Kan man hoppe herfra? Nej, kan man heller ikke. Kan man ikke hoppe derop? Det, jeg er ikke sikker, man skal hoppe, men det burde man da ikke kunne. Det ligner det bare, man kan. Hvad hvis jeg tager den anden vej fra her? Næh. Kan man så ud igennem her? Man kan ikke stå på den der, så skal man nok ikke. Kan jeg hoppe her? Sådan her. Man kan ikke hoppe direkte derop? Næh. Og her kan man heller ingenting. Der er flere øer! Var det her, jeg kom fra? Det var her, jeg kom fra, var det ikke? Jo, det var det der. Jo, det var her, jeg kom fra. Kan man være? Nej. Where do you have to go? Kan man komme herud? Nej. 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 Man kan ikke komme ud af vinduet. Så prøver man næsten at skulle op på den her. Jeg prøver lige, så man ikke kan komme op på taget her. Det burde man da kunne. Så der er ikke, man kan komme op. Hvad fanden skal man så? Jeg er blokket af her. Og her. Og herover også, hvad? Der er et hul. Ah! Ah! Ja. Der var forhold, men sikkert, når der er dæk dernede i midten. Ah. Ja, okay. Ja, så var her, okay. Kan man falde igennem dem her? Nej, man står på dem, okay. Okay, så er der broer også. Okay, og flere dækhop. Hey! Igen, det er ikke det sværeste det her, men det er virkelig pænt lavet. Altså, prøv at se, hvor lang tid han har brugt på det her. Står det nogen steder? Det stod der ikke i begyndelsen, gør der. Hold fast, det er stort. Det er da helt vildt. Der har også været noget her, ikke? Der er en mønt mere. Nummer 14, så mangler en mønt mere. Okay. Hvor er der en væg der? En rift der. Som den her væg. Man kan ikke smadre den. Prøv lige at se her. Ej, hvor er det pænt. Det er da helt vildt. Det var da jeg startede, så jeg var hele vejen rundt. Op i det der træ. Det var det, jeg bestilte. Ja. Så. Nej, hvor kom jeg så hen? Der var jeg også noget. Hold først, det er flot lavet. Nå, vi må da snart være færdige så, hvis jeg kun mangler én mønt. Der er en rift mere. Thanks for playing this map. Jeg klarede den. Jeg nåede ikke læse skiltene, for jeg tog den der. For helvede. Jeg glemte, når man tog den sidste coin, så vinder man. Det er 28 gange. Det er faktisk okay. Det er sådan cirka 2 per coin. Ish. Nå. Return to Island så. Ej, jeg vil gerne lige så kigge og læse skiltene og sådan ting. Wow. Nå. Altså, det er jo ikke et svært map, det her. Det skal jeg gerne indrømme, men sværdesgrænsen står også som medium. Det er ikke meningen, det skal være svært. Det er bare meningen, at man, altså, det skal være flot bygget, og det er det. Det er virkelig godt lavet. Det er helt vildt flot lavet. Det er bare kæmpe. Det er sindssygt. Nå. Det kan være, at jeg skal prøve at spille sådan her i fremtiden også, fordi altså, jeg kan godt lide at udfordre mig selv. Jeg kan godt lide at spille sådan noget, hvor jeg ender med at tilte rigtig meget, for eksempel ja, som Death Front og sådan nogle ting. Men sådan noget her, det er også fedt, fordi det er en anden oplevelse. Det er ikke svært, men, men det er bare virkelig flot lavet. Kan man hoppe herop? Det kan man godt. Altså, det er, ja, virkelig, virkelig flot. Det er den pæneste map, jeg har spillet i Fortnite. Altså en crazy. Det er virkelig flot. Så jeg håber, at han laver en 2 eller sådan noget. Det kunne være mega nice. Okyt. Kender ham ikke. Jeg har aldrig hørt om ham før. Men det kan være, han lavede andre maps lignende. Hvem ved? Nå, uanset hvad. Hvis I kunne lide den her video, så må I gerne smide den et like og abonnere gerne på kanalen.
Og brug kode køn i iShoppen også, det skal jeg selvfølgelig sige. Og så ses vi bare næste gang. Hej hej, kan jeg vinke med det? Hvor fanden har jeg vinket henne? Det er den der. Hej hej!